På med hørebøfferne. Sæt dig godt til rette. Nu er det tid til podcast med mange forskellige interessante emner. Velkommen til John V. Tarot podcast. Ja, velkommen til afsnit 6 podcast. Når jeg laver podcast her på kanalen, så sørger jeg selvfølgelig for, at der ikke er nogen reklamer inde i selve podcasten. Så kan man lytte til den, for eksempel når man skal sove, eller bare tage en lille break. Et lille break hedder det. Og ja. Og således fik jeg også sidste gang lavet afsnit 5. Har du hørt afsnit 5? Da jeg skulle indspille den, så tænkte jeg lidt, er det egentlig et afsnit, der holder? Er det måske lidt tyndt? Men jeg gik i gang med den. Og ja, jeg synes faktisk, det er den bedste podcast, jeg har lavet indtil videre. Afsnit 5. Sådan kan det tit gå. Man tror noget bliver, man ved ikke rigtigt, og så alligevel. Og så har man selv sådan en fornemmelse af, at den bliver faktisk rigtig god. Den bliver faktisk rigtig godt tilfreds med. Sådan kan det jo gå nogle sommetider. Afsnit 6 her har det lidt på samme måde. Nu må vi se. Har jo valgt at kalde det afsnittet her for kontraster. Og hvad mener jeg så med det? Jo, man kunne faktisk komme ind på ret mange ting, når vi taler om det her med kontraster, dualitet, modpoler og den slags. Fordi måske findes der sådan lidt en universel lov. Ja, derude i universet. Måske. Det her med kontraster, modpoler, dualitet. Ja, der er flere farver mellem sort og hvid. Der er flere nuancer. Men det her med, det kunne være krig, for eksempel. Ja, hvorfor er der egentlig krig? Nu har jeg jo sådan fortalt andre steder. Her på YouTube-kanalen John V. Tarot. Det her med, at jo mere spirituel man er, jo sværere får man sikkert med det her med at forklare, hvorfor der er krige. Hvilket jo ellers er noget, mange voksne er gode til at kunne forklare. Og ja, man burde jo egentlig have svært ved at forklare, hvorfor der er krige. Min forklaring må lyde sådan lidt spirituel også. Jeg tænker, det handler om det her med dualitet. Lidt ligesom yin og yang. Altså modpoler eller kontraster. Måske, før vi kan have fred, så er der også nødt til at være krig. Før der kan være lys, er der nødt til at være mørke osv. Og måske er det sådan, det er. Vi ser det også inden for politik, for eksempel, ikke bare i Danmark, men vi ser det også i Danmark, hvor ting samtidig bliver mere og mere ekstreme. Man kan sige, jo højere vi kommer ud på venstrefløjen, jo stærkere en modpol på højrefløjen kommer der så også. Altså, ja, tryk avler modtryk. Og måske er det bare sådan det er. Det er egentlig det, jeg gerne vil tale lidt om i den her podcast her. Jeg plejer også lige at flette lidt med tarotkort ind også, og det skal jeg også huske her. Men man kan i hvert fald, om man så kan sådan helt sammenligne, det er et godt spørgsmål, men jeg tænker på det her, og det har jeg også tit talt om på kanalen, det her med, hvis man går, og uden at generalisere, fordi jeg mener, man skal aldrig generalisere. Det her med at generalisere, så går man virkelig galt i byen.
tror jeg. Men mange gange, og jeg selv oplevet det. Og jeg oplever det også stadig via de sociale medier for eksempel. Det kunne være YouTube-kanaler og sådan noget. Tarotlæsning i Østen for eksempel. Og så hvis vi tager de her hofkortene. Fordi hofkortene, som jo generelt står for andre mennesker, jamen, så er det tit sådan, jamen, hvem er det egentlig? Hvad er det for et menneske? Hvad er det for et andet menneske, det her hofkort står for? Og der tror jeg, man går galt i byen med at låse noget fast. Og selvom man er farvet af noget, og selvom det er lige til højrebenet, at det her hofkort står for den og den. Og der er min sådan generelle erfaring, uden at generalisere helt, at mange gange i Østen, jamen, får man foretaget en tarotlæsning der, ja, så er der stor tilbøjelighed til, at man låser fast, hvem det her hofkort, hvem det står for. Det er man lidt mere påpasselig med i Vesten, tænker jeg. Det er i hvert fald meget påpasselig med selv, når jeg læser tarotkort, for man kan gå roligt galt i byen. Men ligesom alting kan misforstås, alting kan misbruges, så kan tarotkort også misbruges. Man kan jo vælge at se noget fra den mørke side, eller man kan vælge at se noget fra den lyse side, uden sammenligning omkring det her med hofkortene i øvrigt. Det vil jeg lige vende tilbage til. Og der er jo flere farver, der er flere nuancer mellem sort og hvid. Så det er jo ikke enten eller. Så tror jeg, man går galt i byen med det her med at kalde en spade for en spade, blandt andet. Tingene er mere kompliceret end som så. Men man kan selvfølgelig misbruge tarotkortene, det skal man ikke gøre. Det jeg mener med det er, at måske kan jeg også misbruge tarotkortene lidt, sådan ubevidst endda, lave nogle fejllæsninger. Der er nogle ting, jeg ikke er opmærksom på, ting jeg glemmer måske. Og jeg må gøre det så godt jeg kan, men jeg har i hvert fald taget den her beslutning om at se tarotkortene fra den lyse side, og så være meget, meget positiv og optimistisk. Og det her med, at ingenting er låst, det er jo det gode tarotkort, mener jeg. Det er jo det her med, at man kan ændre på noget. Man kan ændre på noget. Så der er ikke noget, der er låst. Og vi har vores egen fri vilje. Og der kan man så stille spørgsmål, eller har vi? Men som udgangspunkt, ja, så har vi. Det er den beslutning, jeg har truffet, når jeg læser tarotkort. Så er der jo andre, som ser det her med tarotlæsning fra en helt anden vinkel. Hvis man sådan flyver helt over og laver, ja, der kunne vi lave en kontrast, vi kunne lave en modpol. Nogen, som ser det som den mere mørke side, inden for det okulte, inden for det spirituelle, inden for det skjulte og det ubevidste og det mystiske. Nogen kan ligefrem se det som værende noget ondt, og at man derved også, det at man får mere fokus på det, også, hvad kan man sige, tiltrækker det mørke, kan man sige. Det er jo en helt anden måde at se det på, og så er der rigtig mange nuancer derimellem. Og når man læser rigtig mange tarotbøger, har læst mange tarotbøger, så vil man også finde ud af, at der er rigtig mange måder at se tarotkortene på. Man kan også gå ind og se på det på den måde, at man kan bruge det til at lave, man kan sige sådan mere magi-agtigt. Og det er jo også en vinkel, man kan se tarotkortene og tarotlæsninger på, og bruge dem til det. Jeg tror, man kan bruge dem på mange måder. Og sådan er det med alting. Jeg plejer at sammenligne med en kniv. En kniv kan jo bruges til at redde liv, den kan også bruges til at slå ihjel. En kniv alting kan jo misbruges, og sådan er det bare. Mad kan misbruges, og så videre. Og så er der også nogle af de her, når nogle tarotfortolkere med de her hofkort, der har man sådan, at man går ind og låser fast, man går ind og beslutter, hvem står det her tarotkort for? Hvilket menneske er det? Man går ind sådan meget låst og siger, man kan måske sige, det er en med mørkt hår, det er en med brune øjne, osv. Og så er man ikke så åben
tænker jeg, så open-minded. Man er ikke åben for, at der kan være andre muligheder. Og der tror jeg, man går galt i byen med det. Sådan 2 forskellige fløje, og alt derimellem, der er mange muligheder, når vi sådan for eksempel taler tarotkort, for eksempel. Det handler om at tænke selv, fordi læser man en tarotbog, og hvad skal man sige, agerer, handler ud fra den, ja, så er man ligesom, så er man ligesom slave af den her forfatter, så er man ligesom, og så kan man læse mange tarotbøger, og så kan man sådan blive forvirret over det. Det handler om at finde nøglen selv inde i en, hvis man vil have med tarotkort at gøre. At tænke selv og finde balancen i det, og træffe nogle beslutter selv. Og det tror jeg, man kan overføre til mange andre ting også, mere end tarotkortene, fordi sådan handler det måske om med livet i det hele taget, det her med at tænke selv, finde balancen og tænke selv. Og lade være med at man kan lade sig inspirere, men lade være med at lade sig påvirke alt for meget af andre mennesker. Man skal finde sin egen stil, det må være det ligesom går ud på, tænker jeg. Og samtidig kan vi godt have sådan nogle meninger om noget, også omkring andre mennesker, at vi er hurtige. Det kan jeg godt selv være også, det her med hurtigt til at smide mennesker ned i en anden form for en boks eller en kasse, og sige, det her menneske, det tilhører den her kasse. Jeg tror også, man skal passe på med. Jeg tror, at nogle gange så bliver man snydt rigtig meget, både på godt og ondt. Der er så mange ting, man ikke ved. Der er så mange ubevidste. Så det handler meget om at være åben, og så generelt selvfølgelig det her med at have tillid, selvfølgelig, til verden og til andre mennesker. Der var en her for nylig, jeg læste, var det Morgan Freeman, tror jeg det var, der sagde det, han havde lagt mærke til, at sådan glade, positive mennesker ofte hører kompliceret musik. For eksempel jazz, og mennesker, der er kaos i hovedet, meget ofte hører meget simpel popmusik. Sådan lidt måske lidt en dualitet, en kontrast der også. Tror jeg også, man går galt i byen, hvis man går ind og låser noget fast der. Ligesom har man det meget rodet derhjemme. Alting roder, så har man også meget kaos i hovedet. Ved jeg med 100% garanti her, at tit så forholder det jo sig omvendt. Og jeg har arbejdet mange år inde i psykiatrien, og ja, sådan er det sommetider. Der er delen også nogen, der har det helt omvendt, som har det meget klinisk og meget opbrydeligt, netop fordi de har stort kaos inde i hovedet. Så det er meget svært at gå ind og generalisere noget som helst. Og det tænker man skal være åben, uanset hvad. Som sagt, det her med politik, også at vi har jo set i Danmark, og det ser man jo mange andre steder i verden, også det her med, skal udnævne navne eller partier. Men der er jo de her højrefløjen og venstrefløjen. Kontrasterne bliver større, det bliver mere ekstremt til hver side. Og måske er det ikke bare inden for politik, måske er det også inden for alt muligt andet. Der er mange valgmuligheder i dag, så det er ikke bare inden for politik, det er inden for alt muligt andet. Så det her med at dyrke det ekstreme, kan man også til hver side. Og måske handler det, fordi det handler om inden for så for mange forskellige parametre, så måske handler det igen om, ligesom med tarotkortene, måske handler det om selv at finde sit eget ståsted, måske et sted i midten et sted, men at finde balancen, det med at tænke selv, tænker jeg. Jeg har jo tit også talt om, det her også i podcasten, det her med de forskellige menneskesyn. Det her med det naturvidenskabelige menneskesyn, måske på den ene side, og så helt over til det mere holistiske, hvor vi finder det spirituelle, til den anden side. Og så har vi måske i midten sådan det humanistiske menneskesyn. Jeg kommer til at tænke på det her med venstre og højre hjernehalvdel. Det her, jeg trækker jo tarotkortene med venstre hånd, ud fra det ubevidste, fordi det er højre hjernehalvdel, og det er jo det her med, det krydser. Og som jo er det ubevidste og den abstrakte
hjernehalvdel blandt andet. Og sådan er det. Det er at træffe nogle beslutninger og have tillid, og så finde sit eget ståsted i livet. Og at det at tænke selv, og så finde balancen i det. Velvidende om, at der er nogen, der prøver at trække i en, og få en til at mene og tro noget, både fra den ene, men så sandelig også fra den anden fløj. Ja. Og ligesom det her med, var det Morgan Freeman, der sagde det her med musikken, det her med, at man søger tryghed i noget. For eksempel, hvis man er usikker, eller måske ligefrem bange, og så videre. Og sådan er det måske, at vi prøver at finde tryghed i noget selvfølgelig. Ligevægt, balance, og at man kompenserer på en måde. Jeg kender i hvert fald meget af det her med at være måske sammen med nogle mennesker, som er lidt uligevægt i det her med, at hvis de er meget, meget glade, meget op at køre, så handler det om at kompensere, lave en modvægt, en kontrast til det. Ved at agere roligt og med god jordforbindelse, for ikke at lade sig rive med. Eller omvendt, et menneske, der måske ligefrem trænger til at blive opmuntret og underholdt. Det her med, at man kompenserer over for de mennesker, man ligesom er sammen med derude i virkeligheden. Det kunne være både professionelt, men det kunne også bare være, ens ven eller veninde. Det er, at man prøver at kompensere. Det er med at tune ind på hinanden, finde den samme frekvens. Og hvad er det her menneske, som sidder over for en, egentlig har brug for? Det her, vi finder hinanden derude, tror jeg er vigtigt. Yin og Yang er jo faktisk lidt det, vi taler om her. Som der også er lavet video om på kanalen, så lidt mere visuelt. Lad os prøve at tage lidt af det her på lyd. Det her med kontraster, det her med dualitet. Mange misforstår jo Yin og Yang som værende. Ja, man kan sige dualiteten mellem godt og ondt, for eksempel. Og det er jo ikke sådan, det er. Det er jo det her med kontraster, og både det her med højre og venstre hjernehalvdel. Og man kan sige, det vi sådan helt skal have fat i her, er jo egentlig det her med de maskuline og de feminine energier. Ligesom kort 1 og 2 og kort 3 fra den store arkana, for lige at vende tilbage til tarotkortene. Tarotkortene Yin og Yang. Fordi kort nummer 1 er jo egentlig meget Yang i virkeligheden. Fordi det er jo sådan lidt den maskuline energi, og det er jo det, der står for Yang. Og Yin, som er mere kort 2 fra den store arkana, hvor vi sådan har de feminine energier. Yin og Yang. Ja, så man kan sige, at Yin, altså de feminine energier her, er jo så meget månen, som jo er den feminine energi, elementet vand, af følelser og den slags. Det er sådan alt det skjulte, det mørke. Det er det samme som hund, det er det samme som blød. Det er jo også det samme som kold og lige, vand og våd. Det er underlegen, passiv, modtagende. Det er indeni, det er hvile. Hvor Yang, den er en maskuline energi, som jo står for solen. Det er det synlige, det er lys, det er han, det er hård, det er varm, det er ulige, det er ild og det er tør, blandt andet. Og så kan man sige en masse andre ting om det også. Det fører os frem til foreningen af 1 og 2 til kort 3, balance. Og det er jo i virkeligheden det handler om. Fordi vi kan jo ikke leve uden hverken yin eller yang. Mener jeg ikke. Altså der er brug for begge. Der er brug for både den maskuline og den feminine energi. Der er brug for både det naturvidenskabelige menneskesyn, men så sandelig også både det humanistiske, men også helt ude på den anden fløj, hvor vi har det holistiske menneskesyn, altså alt det spirituelle. Ja, jeg mener, man er fattig, hvis man befinder sig udelukkende i det ene menneskesyn. Og sådan er det jo nok, hvis man sådan overfører det til det hele igen, så handler det om at finde ligevægt. Det handler om at finde balancen. Det handler om at tænke selv, tænker jeg. Og blive inspireret.
og finde inspiration rundt omkring. Både fra bøger, fra politik, fra livet, fra andre mennesker osv. Og så er det, man skal stille sig selv nogle spørgsmål. Hvad er det, jeg står for? Hvem er det, jeg er? Hele den her lange proces, måske både barndommen, teenageårene, starten af voksenlivet, og måske altid det her med, ja, hvem er jeg egentlig? Hvad er det egentlig, jeg vil? Og hvor er jeg på vej hen? Så vi ikke lader os snyde af alle de her kontraster, og alle de her mennesker, der prøver at trække os i den ene og den anden retning. Fordi det er der nogen, der gør, når vi tænder for tv'et, tænder for radioen, hører en podcast, læser nogle bøger osv. Der er nogen, der har en masse meninger om noget, og det er jo fint, men hvad er det, vi selv mener? Og der er det så dejligt nemt, for eksempel i det naturvidenskabelige menneskesyn, det her med, at der har alting som oftest jo et facit. Der er ikke så meget, det er ikke så meget til diskussion, hvad synes man selv, når vi skal svare på, hvad 2 + 2 er. Der er sådan et facit på det. Og der er så mange værdier, vi kan måle. Hvis et menneske græder, altså vi kan jo sådan måle, hvor meget de her tårer vejer. Vi kan analysere dem, hvor meget salt indeholder det, og så videre. Sådan et andet menneskesyn, vi skal have i spil, sådan mere over det humanistiske, hvis vi sådan skal finde ud af, hvordan det kan være, at det her menneske sidder over for os og græder. Er det krokodilletårer? Er det en, der er ked af det? Eller hvad? Er det glædestårer måske? Det er et andet menneskesyn, vi skal have fat i. Men det kan være dejligt nemt at befinde sig i det naturvidenskabelige menneskesyn, hvor alting kan måles og vejes, og hvor alting har et resultat. Alting har et facit, så det er sådan lidt mere, det kan være nemmere at forholde sig til, end det her, det humanistiske, hvor det er sådan, jamen hvad synes man egentlig selv? Hvad siger den ene teoretiker? Hvad siger den anden teoretiker? Og så videre. Og sådan er det jo så sandelig også i det holistiske menneskesyn, hvis vi taler om tarotkort, hvis vi taler om spøgelser, hvis vi taler om meditation, hvis vi taler om, ja, hvad vi nu kunne tale om inden for det holistiske menneskesyn, som jo er meget, meget stort, men når alt kommer til alt på en eller anden måde hænger sammen det hele, og måske hænger alt det her med menneskesyn også sammen. Og det er der, jeg taler om, at måske er der sådan en universel lov, som vi ikke forstår endnu. Der er jo nævnt blandt andet synkronicitet, hvor det er Carl Jung, vi skal have fat i, som jo er noget, der både er sådan lidt, det bevæger sig sådan lidt over de forskellige menneskesyn, og i det naturvidenskabelige menneskesyn, hvor man altså gerne vil kunne finde et facit og forklare hvorfor osv. Der er man nået så langt, og det har man jo været mange år, man kan sådan ligesom konstatere synkronicitet, men man kan altså ikke på nogen måde forklare det. Nøjagtigt på samme måde som placebo-effekten i øvrigt. Og det er jo sådan nogle interessante fænomener. Findes der også den her universelle lov, det her med, at jo mere vi smider ud på den ene fløj, jo automatisk vil der komme en masse anden på den anden fløj. Der er mange undersøgelser, der tyder på det her med, at det hjælper at bede. Altså det hjælper at bede. Det gør noget. Det her, der sker mirakler, og ingen kan forklare hvorfor. Jeg har også tænkt mig at lave en podcast om det. For nylig har jeg hørt nogle fantastiske historier, som jeg ved er sande. Altså det, hvor man tænker, det er simpelthen ikke tilfældigt. Det må blive en anden podcast. Men det her med, at et menneske, eller måske rigtig mange mennesker, på en gang beder om et eller andet. Det kunne være et mirakel eller noget andet. Det kunne være om fred i verden. Det er ikke ligegyldigt. Det har noget at sige. Og ligesom vi har fred i verden, så er der altså også krig i verden. Nogle steder. Når der er rigdom, så vil der også være fattigdom. Dualiteten. Og måske er det bare sådan. Og måske er der nogen af de kloge hoveder derude, nogle af dem med magt, ikke bare nu, men sådan har måske altid været, som ved det.
Fordi, hvordan kan det være, at der bliver ved med at være de her krige? Hvordan kan det være, at der bliver ved med at være fattigdom? Og der kan man jo gå endnu mere. Man kan gå dybere ned i det og fortælle alt muligt trist. Noget med en masse børn og så videre og så videre. Man kunne lade være, men ja, jeg tror, ser man mainstream tv en gang imellem, så er man oplyst. Og hvordan kan det være? Måske er det bare sådan. Og ja, vi kan være heldige at være født, hvor vi er født og så videre. Der er jo nogle mennesker, som forlader det og tager dig ud og bliver en del af det. Og omvendt, der kommer fra de her, kan man sige, triste steder, i nogle triste situationer, som forlader det og gør noget andet. Det her med, at, og det er jo ikke alle, der har den mulighed, fordi der er mange ting, der spiller ind der. I hvert fald for du og jeg må det handle om det her med ligevægt. At finde balancen og at kompensere. Og det her med at tænke selv. Hvad er det, jeg står for? Hvad er det, jeg vil? Og igen, som jeg også tit har talt om, hvad er det egentlig, jeg gerne vil have fokus på? For det har enormt stor betydning. Det her med, hvad vi har fokus på. Ja. Det er egentlig det, som jeg ville tale om i den her podcast. Noget om kontraster. Det her med de forskellige fløje, modpoler. Tryk, after, modtryk. Eller dualitet. Og måske er det bare sådan, det er. Om vi vil det eller ej. Måske er det bare sådan. Og måske kan vi ikke alle sammen blive enige. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Der er nødt til at være den ene fløj og den anden fløj. Og så er der også en masse derimellem. For det er ikke enten eller. Men enten eller er der også. Og alt derimellem. Og så er det, jeg spørger dig. Hvor er det, du er henne? Hvad er det, du står for? Hvad er det, du vil? Hvordan har du det med det? Med alting? Og hvad er det, du gerne vil stå for? Hvor er det, du har dit fokus? Og det tror jeg ikke, at man bliver ret klogere på i den her podcast, eller på tv, eller via en bog. Når alt kommer til alt, så er man selv nødt til at finde nøglen. Man er selv nødt til at finde ligevægten og balancen. Yes, egentlig det, som der er pointen i den her podcast. Så hvis det ikke bliver så langt, lad os bare lade den være med det. Afsnit 6, ikke så langt, sådan var det. Og ja, så må vi se, om det er en podcast, der egentlig holder, som jeg ikke mente afsnit 5 gjorde, men så fandt jeg ud af, måske var det faktisk det bedste afsnit, der er lavet. Prøv at lytte den, hvis ikke du har lyttet den allerede, afsnit 5. I øvrigt så kan jeg i hvert fald anbefale at lytte til alle, nu 6 podcasts, og der er flere på vej, som sagt. Så sørg for, at der ikke er reklamer inde i selve podcasten. Det vil være ubehageligt, synes jeg, hvis ikke man sådan lige kan slippe for de reklamer, hvis man for eksempel ligger med hørebøfferne på. Og som sagt, flere podcasts er på vej. Jeg kan godt lide at lave dem. Sommetider var de ikke så lang tid, sommetider var de jo længere tid. Men ja, og jeg prøver, indtil videre har jeg lavet dem ud i et take. Altså uden at pause, uden at redigere. Sådan. Jeg tænder mikrofonen, starter indtil jeg slutter. Og så må der være et sip af det drikke, jeg har med herinde, eller måske endda et host. Sommetider får jeg mumlet lidt, sommetider laver nogle fejl, og så er de med. Det kan være, at jeg laver det på en anderledes måde fremover, det ved jeg ikke, men indtil videre, så er det sådan her, det er i de her podcasts. Tak fordi du lyttede med nu. Håber, at det gav en eller anden form for inspiration, det her med kontraster, som jeg valgte at kalde det. Det kunne hedde så mange ting. Men det her det handler jo i virkeligheden nok om dualitet og modpoler, kan man sige. Lidt om kontraster, og så at finde sig selv i det, som jo kan egentlig være noget forvirrende noget, fordi det også handler om menneskesyn, som er
er noget rimelig svært noget egentlig at forholde sig til for mange. Jeg tænker alligevel, det er noget meget vigtigt at have fokus på. Jeg tænker, der er rigtig mange mennesker, der slet ikke, kan man sige, tænker over den slags med forskellige menneskesyn, dualiteter osv. Tak fordi du lyttede med. Vi ses på kanalen. Hej.